Jeg hedder Flemming Gundersen og er spidskandidat for Enhedslisten i Viborg Kommune. Jeg har i øvrigt altid dyrket og interesseret mig for idræt. Kommunens kulturtilbud, og herunder idræt, skal være alsidige og omfatte alle befolkningsgruppers interesser. Og derfor vil Enhedslisten støtte, at den brede idræt i og uden for foreninger trives overalt i kommunen. Ikke mindst i de lokalområder, hvor idrætsforeningen er et omdrejningspunkt. Men der er desværre gået økonomitænkning i kulturpolitikken. Kommunen investerer i store anlæg og såkaldte events for at tiltrække handelskunder og turister. Kommunen sponsorerer fortsat de store professionelle sportsforretninger VHK og VFF, både direkte og via uigennemskuelige bygge- og lejeaftaler. Men de må klare sig selv. Den såkaldte brandinggevinst for kommunen er mikroskopisk og overhovedet ikke kommunens opgave. Stem Enhedslisten ved kommunevalget.